Mind over, ja, det er Jens Åge, du. Hallo. Hallo, er I det? Hallo. Det var fanden en garme med, at det kom til at ski i vand. Hvor rømmer I da? Hvor syndestrande? Det er fedt, kan komme ud og bage. Jeg gik hen ad gangbro, og så glæd jeg fanden gang i en vandvand. Så lavede jeg en magplaske, og så råfte jeg af for satan. Af for helvede, du. Så svar med der længe af uge, så kom jeg fanden en garme, en krab og bag mig i. Regne hvor ham den er. Ja, så sker jeg jo i vandet skridt, og nej, føj for satan. Føj for helvede, fanden en gammel nok. Ja, så det er lort i vandet i uge. Se noget lort, hva? Det er derfor, I ikke kan komme ud og bage. Se ikke noget lort, se ikke noget lort. Fanden en gammel nok, ja. Ja. Ja, det er jo det gøy, og så må I jo stå nede på huset hjemme eller sådan noget.